to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en journalist og forfatter, der er bosiddende i Aarhus. Vi skal selvfølgelig tale Aarhus, men vi skal også tale om den store hvide verden. Og når jeg siger store hvide verden, så er det faktisk den franske hovedstad Paris, vi skal snakke om. Jytte Lund Larsen, som forfatteren og journalisten hedder, har godt nok været rundt i hele verden. Men vi skal snakke om Paris, og det skal vi, fordi at Jytte lige nu er aktuel med en helt ny bog, et essay, der hedder Fortabt i Paris. Velkommen til. Mange tak. Og Jytte, Fortabt i Paris. Jeg tænker, den er lidt dobbelttydig, den titel. Er det korrekt opfattet? Det er rigtigt, fordi det betyder måske forgabt i Paris. Der er nogle ting, man godt kan lide. Men man kan også være fortabt i Paris. Og ideen til det her, det opstod egentlig, hvor jeg var i gang med at skrive noget kort prosa. Og så var jeg ude og interviewe nogen ude på gaden. Og så fandt jeg ud af, at der er mange, der kommer til Paris, som ikke har nogen steder at bo, og det gjorde mig lidt nysgerrig. Så det er grunden til, at jeg faktisk i juli 2023 flyttede til Paris og vandrede 550 km rundt i Paris. På 37 dage, så vil jeg huske, at du skriver. Ja, det er korrekt. Ja. Og det skal vi høre en hel del om, men vi skal også høre omkring nogle af forskellene, der er på at bo i Aarhus, som du jo gør, og så, eller Østjylland kan vi egentlig også godt lige tage med, det er jo vores område, ja. Og så det at bo i Paris, fordi det har du jo fået en fornemmelse for, det kan jeg mærke i din bog, når jeg sidder og læser den, at du egentlig har haft godt fast i det lokale. Og når jeg så siger lokale, ja, så er det selvfølgelig lokale, men det er også lokale med rødder andre steder fra. Og Jytte, Paris, altså, hvis vi sådan lige tager først, altså det med at ankomme til Paris kontra det at ankomme til Aarhus Lufthavn, eller til Aarhus, hvor mærker man forskellen? Jamen, jeg ved ikke, om forskellen er så stor, fordi Paris er opdelt i mange arrondissementer, og de er sådan som små landsbyer. Men selvfølgelig, når man sådan tænker efter, hvem er det egentlig, der er i lufthavnen? Det er virkelig international, og det er en smeltedigle. Og det er ret spændende, at mange udlændinge, de tager til Paris og arbejder. Også danskere, som tager derned, og så har de kolleger sådan fra hele verden. Så kommer der en fra Indien, en ingeniør, og så kommer der en projektleder fra Finland, og så kommer der en elektriker fra Danmark. Og på en eller anden måde, så får de lavet sådan en community, som det hedder på fint engelsk-dansk, altså fællesskab, der opstår. Så derfor så er det sådan international med fællesskab. Nu har jeg tidligere haft frivilligt arbejde ude i Gellerup, hvor jeg var, hvad skal vi sige, en slags reporter, altså journalist, borgerjournalist kaldte man det også. Og der talte jeg også med rigtig mange forskellige nationaliteter, altså der er 85 eller 87 nationaliteter derude. Og på en eller anden måde, så bliver man også lidt lokal derude, fordi det der sker, det er, når man har opholdt sig et sted, for eksempel Paris der i 37 dage, så bliver man en del af mængden, og dem man ellers kigger på gaden, de lægger ikke mærke til, at man nu er fremmed. Så er man altså lige pludselig accepteret. Og det var det, jeg oplevede på Montmartre, hvor jeg boede 250 meter fra opgangen til Sacré-Cœur, et af de berømte steder på Montmartre. Og det er godt med de trapper, ikke? Det giver god motion. Simpelthen, og det er også derfor, da jeg kom til lejligheden, hvor jeg skulle overtage den, så sagde jeg, der var også sådan, ja, man skulle jo også motionere lidt. Jamen, det er ikke noget problem, fordi når du har været her en måned, så har du tonet ben, og det var det også. Og så det der med at komme til Montmartre, fordi så skulle man jo også lige se, hvem er det, jeg bor i nærheden af. Og jeg havde en taktik med, at jeg gik ind og talte med de fleste butikker, der boede i gaden, og så fik jeg nogle meget fine historier. Og en af de historier, som var meget aktuel, det var, at ved siden af mig, der var der sådan en
altså en udenlandsk butik, en asiatisk butik. Og der var der en ekspedient, hun talte ikke ret godt fransk, så fandt jeg ud af, hun var russer, journalist og fotograf, og så var der fællesskab der. Og så tænkte jeg, hvad skal min taktik være? Altså det må være, at når jeg står op om morgenen og har skrevet et eller andet, så går jeg ud, og så ser jeg, hvad der sker. Og det var sådan set taktikken for at skrive den der essay, hvor man både må have noget, altså man bestemmer selv, hvordan en essay er, og man kan gå ind i detaljer og så videre, og det har jeg også gjort nogle steder. Og jeg vil bare lige sige, at jeg var tre forskellige arrangementer dernede, nummer 19, nummer 18 og nummer 13. Altså det var ret spændende at se den forskel, det var, men også den lighed, det var. Fordi, på de tre forskellige forsteder, eller steder i Paris. Ja. Og der oplever man altså, hvordan en smeltedigel er. Det er jo ellers et begreb, som jeg kender fra New York med smeltedigel. Og det, der var så fascinerende ved at være dernede, det var, at alle var hjælpsomme, smukke mennesker, og man kom til at tale med, som jeg sad i metroen, så kom man til at tale med mange forskellige mennesker. Og så siger nogen, at det er farligt. Det er da virkelig farligt, fordi der er lommetyve og så videre. Der er ikke flere lommetyve i Paris, end der er andre steder. Altså, du bliver udsat for det samme. Altså, man skal bare have en fornuftig adfærd. Og min idé var jo også, at jeg ville tale med en masse forskellige mennesker, som kom rejsende, kom flyvende ind fra nogle af de der lufthavne, og så havde jeg sådan et opslag på nogen, der hedder, noget der hedder både danskere i Paris og udlændinge i Paris. Og så skrev jeg, at jeg var i gang med at skrive den her bog, og jeg vil gerne tale med nogen. Og så var der nogen, der blev hammerstiktosset, at hvordan jeg kunne finde på at lave sådan et opslag. De var simpelthen bange. De var bange for, at jeg havde en anden agenda, end den jeg havde. Men jeg havde fået godkendt opslaget af de der styrende. Hjalp det sådan noget opslaget? Det gjorde nogle kontakter? Fordi jeg kom til at tale med Michelle fra USA, hun er digital nomade. Og hun var lige kommet til Paris, men hun havde altså også lige været en tur i Ibiza, og så skulle hun også nogle andre steder hen. Og det er det, der er forskel. Altså på at være dansk. Altså vi tænker sådan nogenlunde, han har sagt, faste rammer. Det gør amerikanere også, men de tænker bare stort. Og det kom til udtryk for, blandt andet på den der side der, med fremmede i Paris, at hvor er der fans henne, altså hvor er der aircondition, og hvad med de der badeværelser? Og sådan er det altså ikke i Paris. Det er små rum. Det er små rum, ja. Og jeg har sådan læst nogle bøger af franske forfattere, Annie Ernaux blandt andet, og hun har skrevet de der bøger, hvor hun netop har boet i de små huse, og på den måde, så følger jeg mig simpelthen hjemme. Og i min lejlighed, der var der den mest fantastiske snoede trappe op. Og det er helt sikkert. Så det er to plan lejligheden? Eller var det bare op til lejligheden? Jeg boede på anden sal, men det var flere. Og så var der også en gård inde i midten, så det er sådan, altså nærmest en karré. Og var det der, hvor du tog et billede af trappen, der var i god kvalitet, håndbygget, eller håndledet kvalitet, havde nær sagt? Jeg vil godt tænke mig lige at bakke lidt tilbage en gang, for nu hører jeg lige lidt indledningsvis omkring forskellene. Men du har været i Paris mange gange. Hvor mange gange har du været i alt? Jeg har været der 27 gange. 27 gange. Mm. Og så mente du, at det var nødvendigt at tage afsted en gang til. Hvordan opstod ideen til, at nu vil du altså lave det her essay omkring Fortabt i Paris, som bogen hedder? Jeg var egentlig i gang med at skrive noget kort prosa. Men så tænkte jeg, der må være noget andet også. Fordi det der med selv at gå ud og opleve nogle ting, og så tænkte jeg, hvilke andre genrer er der? Og så fandt jeg ud af det der med essay, der kunne man jo, altså, der må man godt i den genre, så må man tage sine egne tanker og så videre med. Og
det gjorde det, at det var simpelthen virkelig sjovt at gå ud. Og den måde, jeg kom til Paris den her gang, det var også lidt anderledes, fordi jeg havde faktisk glemt, at jeg skulle med flyet. Der fik du udfordret dig selv lidt med hostel i stedet for hotel. Ja, fordi jeg kunne ikke få et hotel. Jeg havde bestilt et hotel i 3 dage, inden jeg kunne få lejligheden. Så kom jeg ind på et hostel. Og tænkte, hvad er det? Men vidste du ikke, du havde et hostel hjemmefra? Nej, det havde jeg slet ikke tænkt. Det havde ikke tænkt. Du havde bare sagt, der er ledet her, det tager jeg prisen af i orden. Og jeg tænkte, jamen, det var da også billigt og så videre. Så fandt jeg ud af, at der skulle jeg bo 4 inde i sådan et og fælles bad og fælles toilet. Ja, og det første sted, jeg kom op, der var det, at jeg skulle sove i øverste etage. Men det ville jeg simpelthen ikke, fordi jeg har slået mit hoved så mange gange og haft hjernerystelse. Så jeg vidste, at hvis jeg skulle gøre det igen, så ville jeg få hjernerystelse. Og så ville jeg have et andet værelse, hvor jeg kan sove i den nederste køje. Og det kunne jeg så ikke få, så tænkte jeg, at det er løgn. Jytte, du har været rejseleder, så jeg sagde til receptionisten, som kiggede på mig med briller der, og tænkte, hvad er hun for en? Og så sagde, nu sætter man her, og så ser jeg, hvem der kommer. Og så kom der en ung kvinde fra Ukraine, og hun skulle til Irland og besøge sin mor, og så tænkte jeg, hun var rødhåret, ligesom jeg var i mine yngre dage. Og så tænkte jeg, det kunne være, at jeg kunne bytte med hende. Det var hun simpelthen med på. Var det så kun en nat, hun kunne give dig hendes seng? Nej, jeg fik alle 3 nætter. Ja, det var da dejligt. Ja, og så var det jo, det blev lidt af et eventyr, fordi næste morgen, eller morgen efter jeg sov der, så ville jeg gå ind og få morgenmad. Nej, det der, det var for dem, der skulle sove sådan, altså det er åbenbart hotel også. Men jeg boede på hostel, så jeg måtte gå pænt ned i kælderen. Og det viste sig, at det var simpelthen virkelig sjovt. Fordi jeg kom derned, der sad der en i forvejen. Og det var så en eller anden, der havde benet i gips. Og så lidt senere, så kom der, jeg kunne høre sådan et eller andet, ligesom man går med krykker eller et eller andet. Så var det en forfatter fra Italien, som havde været der flere gange. Hun var altså handicappet og gik med sådan nogle store krykker der. Og så var det jo, at... Fik du snakket med den her italienske forfatter? Ja, jeg snakkede jo. Hvad stod forfatteren bag så? Nogle spændende ting, som du jamen, kunne... Jamen altså, det der med integration, social integration. Og hun sagde, jamen jeg er jo selv handicappet, så social integration. Og så snakkede hun også om kvinder og litteratur og sådan noget. Men man kunne jo slet ikke se på hende, at hun var handicappet. Hun tog jo bare elevatoren ned. Og så efterhånden så blev jeg klar over, at det var nogle lidt atypiske mennesker, der boede der. Og så blev det jo altså virkelig sjovt. Og så kom der pludselig nogle unge mennesker, og det var amerikanere. Og så opstod ideen med, hvordan er det, vi spiser brød? Altså... I USA, der tager man jo og piller det fra hinanden og spiser det og smører en masse ting på. Og i franskmænd, de kan jo finde på at dyppe det i kaffen. Det kan italiener også. Og så sad jeg pænt der og skar mit brød over og med smør præsident på og så noget marmelade. Og så de to, der var taget op der, det var jo franske indvandrere, altså indvandrere fra, jeg tror, der er 7 forskellige steder, hvor der sådan Frankrig har været, hvor der sådan kommer indvandrere. Og de laver jo noget andet. Og så de der store smil der, altså man kunne ikke undgå at blive godt humør. Så det der med at bo på det lille hostel, det var altså også lige lidt sjovt, fordi der var jo også andre unge, ja, det kan jeg jo ikke lige fremkende mig. Men det er jo noget, man et eller andet sted godt kan anbefale, hvis man har lyst til at være eventyrlysten, og så kaste sig ud i noget, man ikke havde gjort før. Eller, selvfølgelig må man måske gjort det, når man var yngre, men det er jo sjældent, man egentlig gør det senere i livet, ikke? Så vil man hellere bo på et hotel, hvor man har sit eget værelse. Og ja, men det her, det var ting, altså meget sjovt, og også det der med, at der var sådan nogle forhænge nede. Hvor der havde vasketøj hængende den ene dag, var der noget med? Det var en fra Azerbaijan, en ung dame, 20 år eller sådan cirka, som hun havde en lille rygsæk med, og jeg tror, hun havde vasket alt sit tøj 2 gange.
Og jeg kunne høre, at der var en amerikaner, der hostede en kvinde, og hun holdt sig helt for sig selv. Så var der en ung mand fra, han var egentlig fra Tjekkiet og studerede ved et universitet i München, teknisk universitet, og det er digital nomade. Men så kommer den der, ja, pige der, vil jeg kalde, til at mig kalde hende. Hun har sådan, altså, selskabstøj på, og høje hæle, og neglelak, og de stinker en parfume over det hele. De stinker, og det er det, trokker benzin der, som... Det skriver du om i hvert fald, ja. Ja. Men hvad hedder det? En ting, jeg sådan lige tænker på her. Nu siger du digital nomade igen. Kan du ikke lige fortælle os, hvad er en digital nomade? Der kan jo sidde nogen og tænke, hvad pokker er det, hun snakker om? En nomade, det er jo en, der rejser rundt. Og digital, det er, har man sin laptop, sin computer, sin bærbare. Så kan man tage arbejdet med alle steder. Og ideen er blevet mere og mere udbredt efter corona. Man kan lige så godt sidde i Paris og rette opgaver, som man kan sidde i Aarhus for eksempel. Ja. Så det er en digital nomade. Det er en digital nomade. Hvis vi kigger sådan lidt på, du tager lidt rundt i Paris, og du har jo set meget før, men du vælger at se det med andre briller på end som turist. Ja. Så der er nogle turiststeder, der bliver lagt, måske ikke helt væk, for du får besøg, men altså, du går i hvert fald ud og ser ting, som man normalt ikke ser som turist. Ja. Hvordan var det? Fordi det var også nogle steder, hvor man kan sige, der var der måske en lille smule mere uslet, ikke? Jo, det var, og det er igen det der... Hvor man også advarer dig mod egentlig og siger, der bør du nok ikke lige gå ind og få din espresso. Ja, men det er rigtigt, men jeg havde jo været dernede i 22 år, eller jeg har været der hver år i mange år, og så også været rejseleder selv i Paris. Og så inde ved operaen, der så jeg en dag en rumæner, det var så 2022, der så en ung mand, sådan 28-30 højst, med de største blå øjne, man kan tænke sig, og han lå dernede og tikkede, så jeg vil ikke give den penge, fordi det er jo egentlig at fremme det der med at bo på gaden. Så jeg tænkte, nu skal jeg undersøge, hvad er det her for noget? Og jeg har sådan et gen for dem, der har det lidt svært. Og så tænkte, hvad er det her for noget? Og så begyndte jeg sådan at gå, og så kom jeg sådan også i kontakt med nogen. Og det viste sig, at der var nogen, der sådan godt ville fortælle lidt deres historie. Men man skulle, altså, jeg havde mit pressekort med for at vise, at altså, det var reelt nok, det jeg lavede, og jeg ikke ville få dem på nogen måde. Du kom ikke fra staten eller kommunen og spion derfra? Nej, det er rigtigt. Og så må man pænt spørge, om de vil et eller andet snakke med en. Eller, og nogen ville så godt, men man må ikke tage foto. Man må ikke, eller man I fik ikke lov til at tage, du fik ikke lov til at tage foto? Jamen altså, presseetisk, så må man jo ikke tage foto af nogen. Af hjemløse? Nej. Og man må heller ikke, det må man jo heller ikke herhjemme. Altså, hvis det er et eller andet, der på en eller anden måde kan være privat, så må man ikke. Så retter mig efter de der presseetiske regler og behandler alle med respekt. Og det er faktisk noget, man gør i Frankrig. Hvis der kommer en ældre kvinde, altså der var mange ældre kvinder, der gik rundt med dame, og så kommer de i, altså de minder måske om Brigitte Bardot, altså I vil selv værdighed. Jeg skal nok klare mig så lang tid, jeg kan. Og det er sådan set det, de fleste de udstråler. Og så er det, at der kommer de der nogen, der gerne vil til Paris, men ikke, som det ikke lykkes at få et job. Og så er det, at man kan komme til at bo på gaden. Og Paris er ligesom danskere, så sætter man møbler og ting og sager på gaden. Så samler man møbler, og pludselig så får man et lille telt eller får bygget sig et hus. Og så bor man der, og så gadens regler på en eller anden måde er, at så lader man dem være i fred. Og jeg tænkte, jeg ville have et foto, så jeg var ude på mange forskellige tidspunkter. Og så valgte jeg at tage et foto af et telt, og det kan man se på forsiden, hvor der ikke er nogen, så det kan ikke genere nogen. Altså hele tiden at være
høflig. Men det er imponerende, at man i Frankrig lader folk stå telte op på gaderne. Det vil man jo ikke se i Danmark. Der skal Nej. Man i hvert fald lidt mere afsidesliggende, før man kan slippe afsted med det i hvert fald. Ikke? Men kommer du ind af periferik, altså den der omvej rundt omkring Paris, så bor de simpelthen... I tunneller og andre steder ja, også, ja. Ikke? Ja, alle mulige steder. Ja. Det ser vi jo så heller ikke i Østjylland overhovedet, vel? Er der forskel på altså, den støtte, man har? Fordi man kan sige, hvis de rumæner, så er det jo en del af EU. Kan de ikke opnå at få en eller anden form for socialhjælp i Frankrig? Det vil de jo... Jeg ved ikke engang, om man kan i Danmark, når man kommer fra EU og rumæner. Om man det tror kan jeg ikke, man kan. Nej, så der er man altså også tvunget til at skulle tjene pengene selv. Ja, og det... Altså på en eller anden måde, så opstår det der med, at man går hen og vasker ruder, eller gør et eller andet. Og så, altså, der er så nogle steder der, og så er de så accepteret. Og, altså, er det dem, der vasker ruder på bilerne, når de holder ja, stille ja, og sådan ting? Ja. Ja, og så er det, man simpelthen skal passe på, hvad man gør, fordi man må under ingen omstændigheder udstille dem. Så var, der var nogen, der, altså, jeg sagde, man må tage et foto. Det gjorde jeg, men jeg satte det ikke nogen steder hen. Okay. Altså, men de her mennesker, som du så snakkede med, der var hjemløse, de havde ja. Måske flere forskellige baggrunde, tænker jeg. Altså, ja. Det er vel ikke den samme historie, hver gang du hører om, at de var kommet til Frankrig i håb om job, og så fandt de ikke noget job. Eller er det den historie, der går igen? Jeg tror, at de er ønsket om velfærd. Og så den eneste måde, altså måske... Den sidste udvej, det er at tikke. Men så er der altså også nogen, der bliver velfærdstikkere. Fordi... Du skriver om en ung mand i pænt tøj i hvert fald i bogen, som måske man kunne være i tvivl om, om han virkelig var tikker, ikke? Fordi ja. Det var mærkevaretøj, der var på kroppen i hvert fald. Nemlig. Og går man sådan forskellige steder hen? Altså jeg sad på Montmartre den sidste aften, inden jeg skulle med flyet hjem. Der så jeg så sådan en rundkørsel, hvor der var en bænk og masser af blomster. Så kom der først den ene, og så den anden. Altså, det var også nogle af dem, der tigger. Og så kom de med vinglas, og altså, der har også fin kultur. Men jeg har altså også tidligere her i Danmark lavet nogle interviews med nogen, der går på vejen, skal jeg slippe. Og man har, altså, man bor ganske vist... på gaden, eller sover på en bænk, eller man har nogle steder, hvor man sover, det har man også i Aarhus. Og de har sådan en eller anden regel om, at nu vi skal altså vaskes, og vi skal i bad, og vi har også mobiltelefon, og vi har altså også internet. Og på den måde, så er der også noget velfærd der, men det så ud for mig, sådan på afstand, ligesom om, at de skulle holde en fest, og det tror jeg, de havde. Og altså, de er simpelthen accepteret, altså... Nu siger du, det er rumænere, men der er flere... Altså, det kan jo ikke kun være rumænere, der kommer til Paris og ikke kan finde arbejde. Nej. Der må også være andre nationaliteter, og du er også lidt inde på den, skriver du i hvert fald i bogen omkring, den kolonisering, som Frankrig har haft, ja. Og det selvfølgelig også har en betydning for de mennesker, der så bor i hovedstaden her i Paris, og i det hele taget i Frankrig. Ja. Og der er der så nogen, altså, som kommer til Frankrig for at få en uddannelse, som de så ikke kan bruge. Og altså, dem, der så er franske indvandrere fra tidligere kolonier, altså, de har det lidt lettere med at finde et job, end dem, der kommer fra et eller andet fattigt EU-land. Men du møder alle slags mennesker dernede, og det kan vi se med den der russer der, der var både fotograf og journalist. Og vi talte da selvfølgelig også om, jamen, hvad er det egentlig, der sker med Rusland og Ukraine nu? Og det... Jeg kunne høre, at det var nok ikke noget, man skulle diskutere alt for meget. Men det, man kan sige, når man går rundt på den der måde, det er, at man møder mange forskellige skæbner, som på en eller anden måde
er kommet til Paris. Og har en historie at fortælle også. Ja. Nu tager du til Frankrig, til Paris. Du har været der mange gange før. Men er det vigtigt at komme som udlænding, dansker her og østjyde, og så se Paris med andre øjne? Vil du kunne gøre det samme, hvis det var, du sagde, nu skal jeg gøre det samme med Aarhus? Vil du kunne tage de samme briller på det, eller kræver det lidt, man kommer udefra? Jeg tror godt, jeg kan tage de samme briller på, fordi min interesse er det at være kultur og fremmede sprog og alt muligt. Så kan man godt komme med som aarhusianer et andet sted hen og opleve noget, fordi de forskellige områder i Aarhus, de er jo også forskellige, om det er Gellerup, eller det er Viby, eller det er Aarhus C. Altså, der er forskellighed, og Aarhus har også forandret sig temmelig meget de sidste år. Fordi du møder så mange på gaden, der taler et andet sprog. Og går man ind i en butik, jamen så kan man jo risikere, at man skal tale engelsk for at blive ekspederet i Danmark. Og det er faktisk en sjov ting også, du er også lidt inde på i bogen her, fordi mange af de mennesker, man så måske også møder på restauranterne i Frankrig, eller i butikkerne i Frankrig, de har jo en anden baggrund. Så når man går ind på et apotek, så er det en dansker, der står der lige pludselig, ja, fordi man har lidt problemer med det franske. Ikke? Altså, det vil igen lidt det samme, vi er begyndt at opleve i Aarhus og i Østjylland også. Ja, det er, vi må have folk ind i butikkerne, der kommer fra andre lande. Ikke? Jo, men vi mangler vel også arbejdskraft i Danmark. Og ja, altså, det er en anden måde at tænke på. Altså, man skal være lidt have et kulturmøde, ikke? Hvordan kan jeg hjælpe andre? Hvordan kan jeg føle mig godt tilpas? Og det er netop noget af det, de kan i Paris. Fordi alle, eller de fleste, føler sig godt tilpas. Jeg har en hende der er fuldt med mig rundt, Kadia. Hun var med nogle steder der, og hun sagde, jeg flytter til Frankrig, fordi jeg vil gerne være lidt anonym. Og hun kommer fra et andet sted i Danmark, hvor hun ikke kunne være anonym. Og det kunne hun dernede, og hun føler sig hjemme i Paris. Og jeg må sige, altså efter at have været der de 37 dage der, det var altså en anden måde at være der på, fordi en del af mig, det er altså Paris nu. Og jeg tror, at det bliver sådan et eller andet med at skrive om Paris. Og der er også nogen, hvad hedder det, en kanadier, som kom til Paris, fordi han ville skrive. Og det var den stemning, der var i 1920'erne og frem. Hvordan var det i Paris? Og det er sådan en international stemning. Det kan man også se, hvis man taler Berlin for eksempel. Der er også sådan nogle stemninger der, en slags bystemning der. Vi begynder at nærme os vejs ende, Jytte, men jeg kunne godt tænke mig lige at summe op. Det her essay, som du har skrevet her, sådan lige overordnet set, hvad er det folk, de kan forvente, hvis de går ud af og køber din bog, og hvorfor skal de være interesseret i at læse om Frankrig med dine ord? De får en oplevelse, hvor de kommer til at lære mennesker at kende, og det er måske, jeg har gjort forarbejdet, og så kan man sige, hvad er det for et område, jeg er interesseret i, og så kan man gå ud og kigge på området med nogle andre briller, måske, at sige, er der nogen, jeg gerne vil tale med? Hvis man tænker på forskellighed, så kan man gå i de der arrondissementer, som ikke lige sådan bliver omtalt. Og man skal ikke være bange for at gå i Paris, fordi man kan krydse fra nord til syd på 2,5 timer. Og vi kan jo lade det være ordene, Jytte, men her på Faldrebet skal jeg da også lige nævne, at det er jo først 18. marts, at din bog udkommer, så man må altså væbne sig lidt med tålmodighed, før man kan få fingre ind. Ja, men hvis man er nysgerrig, så kan man jo gå ind og kigge på, man kan slå mit navn op og kigge på Fortabt i Paris, så kommer der nogle sider. Så kommer lidt smagsprøver. Ja. Jamen lad det være ordene. Tak for i dag, Jytte, og tak fordi du kom ind og fortalte om Paris kontra Aarhus og din nye bog. Tak. Og til jer derude vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste program. Won't you come on in?